Go. Go away. Monkey. Nej. Go. Skat, du har røget din taske. Den lille... Go away. 20 knægt, mand. Skriv med dig, mand. Jeg er så lige glad, mand. Ej! Hey! Åh! Oh. Åh! Oh. Sidder den og spider i vores solcreme. Det lille svin. Det var viralis. Ah, ah, ah! Ikke de fiskestænger der. Skrid. Nej, nu kommer den bare herover. Oh. Den er bare ikke bange for noget, den lorte abe. Har du ikke noget, jeg kan kaste på den? Prøv at se, nej, den har en lille abepik. Nej! Den sidder bare med sin lille abepistol og stritter. Det er derfor, den ikke er bange. Det er fordi, den han. Tror du? Ja. Pisse af noget, mand. Luk det over, skat. Nu går den over til thai-katten. Og driller den? Ja, se. Derovre. Inden under bungalowen. Det er en rigtig lille møgdyr, det der.